Der ligger et bag mig. Det. Klar? Er den klar nu? Jamen, jeg har så fået æren af at sige lidt for ledergruppen. Og det har jeg glædet mig til. Det er lidt specielt at gøre det efter sådan en gudstjeneste, hvor det har været så intenst inden for Gud. Men det fortæller jo bare, at vi virkelig, virkelig har noget at arbejde for, nemlig for Gud og for vores menighed og for Kova. Så der er jo virkelig noget overstyr her, hvis der er noget, vi har problemer med. Der er virkelig noget at fejde for. Og jeg kan se, det er vores dagsorden for i dag. Her vi startede 8:30 og har kørt fuld knald på, kunne I godt se, der var mange punkter på i ledergruppen. Og har mødtes i enighed og snakker. Der er nok nogen, der måske indimellem har tænkt, er det en enig ledergruppe, vi har i Kova? Ja, det er svaret. Vi snakker i enighed, vi snakker fornuftigt til hinanden, vi har det rigtig godt med hinanden. Jeg blev så glad for at få en mail fra Martin her for nylig, hvor han skriver, jeg får energi, når jeg er til møde i ledergruppen. Så det er sådan, det er. Så vil vi gerne være synlige, det er også det, vi er i gang med at være lige nu. Og vi har snakket lidt om, hvordan vi vil være det vil vi vende tilbage til. Men vi vil rigtig gerne være synlige som ledergruppe. Og det vil vi især gerne være i den her periode, hvor vi ingen præst har. Fordi når han kommer, så skal vi så aftale med ham, hvordan og hvorledes med synlighed, hvem der gør hvad. Men inden i den her periode, indtil da, så er vi synlige. Den måde, vi vil gøre det på, det er, at vi vil have aftalt i dag, så derfor har jeg ikke nået at informere alle, der måske skulle have viden, så får I det her, at vi vil gøre det under meddelelser i prædiken. At der er en fra ledergruppen, der vil tage meddelelserne, og så hvis der er noget nyt fra ledergruppen, så vil man informere om det der, og på den måde være synlige. Vi er hårdt arbejdende, det synes vi selv, men vi arbejder også for noget, der er spændende at arbejde med, så er det jo ikke helt så hårdt. Men vi har haft stort set ledergrupper hver uge. Vi havde lige en uge, hvor vi ikke havde det, tror jeg. Jeg ved ikke, hvad der gik galt. Men til gengæld så indhentede vi det i dag ved at være med hele dagen, og har også et ledergruppe møde i næste uge, inden vi så tillader os at holde lidt fri. Sommerferie. Vi gør det i ydmyghed, og det er vigtigt for os at sige, at vi gør det for Guds rige. Vi gør det egentlig ikke, fordi at vi skal træde frem og være noget stort eller flot, fordi det er jo langt fra sikkert, det lykkes, kunne I jo lige se. Men vi gør det i ydmyghed inden for Gud. Vi har været i gang, og hvad har vi så lavet, når vi har holdt møder? Først så skulle vi jo lige lære hinanden at kende. Så har vi konstitueret os, og der er jo kommet meddelelse ud om, at Jørgen er næstformand, og jeg er formand, og Martin er sekretær, og jeg andre I kæmper også. Så har vi haft 3 vigtige valg, vi skulle foretage, som vi tænker hver for sig kunne være afgørende for vores fremtid, at vi valgte de rigtige personer, og derfor har vi også brugt god tid til at snakke og bede om, hvem vi skulle have til de her poster. Og den ene, det er Jørgen Pedersen, som er blevet på den selvsupplerende post, som opstod efter årsmødet. Jørgen gør et kæmpe stykke arbejde og har stor indsigt fra lederarbejde tidligere i Kova, har været med fra starten af. Så det er nogle gode kompetencer, som vi har fået i Jørgen. Så har vi valgt en daglig leder, Frank, som allerede er i fuld sving, arbejder stenhårdt, og også har stor kendskab fra tidligere, også har været i ledergruppen, og kender menigheden indefra, har været med til at starte den op. Og så har vi valgt Anders. Vi havde et møde med Anders. Vi aftalte med Anders Bertoldi, at han først skulle komme op og hilse på os og se, hvem han er, inden vi tog stilling til, om han var den rigtige til også at lede os igennem den her forsoningsproces. Og da vi havde snakket med ham, var vi helt trygge ved det, og var enige om, at det var ham, der skulle gøre det. Og jeg håber også, at han har været til velsignelse for jer i dag. Så har vi lavet en strategi for vores opgaveprioritering, og den må du ikke røre ved.
Og den vil jeg præsentere lidt senere, hvor vi vil snakke lidt om, hvornår gør vi hvad i efteråret, således at vi også når frem til at ansætte en præst. Og endelig har vi selvfølgelig lavet de daglige ting, som der skal ske hver dag, eller i vores drift. Ledergruppens opgave PT, som vi ser det, det er selvfølgelig at være synlige. Det er at have eller sætte den i gang, den her forsoningsproces. Så er det at give retning. Det er derfor, vi også vil tale lidt om strategi. Hvor skal vi hen? Og så vil vi også gerne gøre det et sted, hvor der er rum til at være forskellige. Som Anders har fortalt om, 17 forskellige lande kommer de fra dernede. At der er rum til, at vi ikke skal være enige om alt. Som led i den her forsoningsproces, så vil vi gerne anerkende den gamle ledergruppe. Så vi er som enig ledergruppe, hvis nogen skulle være i tvivl her, men vi er som enig ledergruppe anerkender den undskyldning, som Erling på vegne af den gamle ledergruppe gav for de ting og de procesmæssige fejl, der måtte være. Ledergruppen er sammensat af 5 forskellige nådegaver. Vi har været bevidste om at se på, hvilke nådegaver den enkelte havde, også da vi skulle vælge den selvsupplerende. Og samlet ledergruppe bakker op om for eksempel Martins evner og kompetencer, som er en del af de nådegavebaserede ledelse, som vi står indenfor. Vi er alle sammen i proces. Det er vi også i ledergruppen. Vi er forskellige steder omkring den her forsoningsproces. Nogle er meget langt, og nogle er knap så langt. Og sådan er det, og sådan er vi bare en del af vores kirke. Vi er et symbol på resten af vores kirke, og håber også, at I har forståelse for det. Men det betyder ikke på ingen måde, at vi ikke kan arbejde i enhed. Vi anerkender også, at der er behov for forsoning, og at de er forskellige ude i vores kirke. Der er sikkert mange, der tænker, at jeg kan da gå ind i et hvilket som helst telt på Oaselejren, og så håber jeg, det er, og sådan håber jeg, det er for de fleste. Men vi må også erkende, at der er forskellige behov. Og derfor vil jeg sige til dig, som måske siger, det her, det er der ikke behov for, det er der ingen grund til. Der vil jeg sige til dig, det er at have respekt for dem, der har behov for det. Have respekt for dem, der har behov for forsoning, for vi står forskellige steder. Vi skal ikke have 2 fløje i vores kirke. Vi skal ikke tænke på, hvem der stemte for alt det her med Jonas, og hvem der stemte imod, eller hvem der ville have gjort det. Vi skal nå så langt, at vi kan stemme med én fløj, der arbejder for Koma, der arbejder for Guds rige. Det er det, der er målet. Processen den er startet ved dagens gudstjeneste, som jeg har oplevet, at jeg kunne se, at rigtig mange blev berørt, og det er jeg bare så glad for. Med Anders' prædiken og forbøn efterfølgende osv. Og derefter vil der nu være mulighed for, at man kan få en samtale med eller uden en mægler. Det kan være, at I siger, at den her gudstjeneste den har opmuntret mig til, at jeg skal have snakket med den og den og den. Så få det gjort. Få det gjort, endelig. Og dig, der måske bliver opsøgt, som vedkommende gerne vil snakke med, tag godt imod vedkommende. Det kan godt være, at du ikke har brug for det, men det har den anden. Der skal 2 til at snakke sammen. Og dernæst, så er der altså mulighed for at gøre det også med en mægler, eller hvad nu det hedder. Og der er der 2 fra vores kirke, der har meldt sig, og så er der Anders. Og den måde, Anders vil gøre det på, det er med mediation. Og det vil Anders lige fortælle ganske kort om, hvad det indebærer. Ja, er der lyd på? Ikke endnu. Kommer den? Er den der nu? Ja. Mediation, plejer jeg at kalde det, er en konfliktmetode eller løsningsmetode, som jeg har dels blevet uddannet i og brugt en hel del år, og som udmærker sig ved, at man som mægler går ind og hjælper 2 parter til selv at løse de problemstillinger, der er imellem dem. Altså at man ikke går ind og dømmer ind i det, men at man hjælper parterne igennem til en samtale,
så man forstår hinanden. Det er ikke altid det lykkes, det vil jeg gerne sige, at man forstår hinanden. Problemstillingen i de fleste konflikter er, at når du hører de to konfliktende parter fortælle historien, så tænker man, at det er ikke den samme konflikt. Og fordi vi har så forskellige måder at forstå det på og opleve det på. Og ideen i mediation er, at man hjælper parterne til at fortælle historien, fortælle, hvad det er, jeg har oplevet. Ikke bare fakta ind i det, men også sætte ordene på, hvad det er, det fylder i mit liv, hvad det betyder i mit liv. Og hjælper de to parter til at finde ud af, hvad har jeg behov for at komme videre i det her. Så jeg har fundet det som en rigtig god metode. Jeg vil gerne sige, at jeg i forhold til hvilke samtaler og konflikter, der ikke altid holder mig fuldstændig strikt til metoden. Det kan godt være, at jeg nogle gange springer ud af den, hvis der er behov for det. Men generelt oplever jeg det som en fantastisk redskab til at løse rigtig mange konflikter, fordi det giver os muligheden for at forstå vores modparts situationer. Det giver basis for det, vi talte om før, at forsone sig med hinanden. Vi behøver ikke nå frem til, at vi siger, at det, du gjorde, var i orden. Men vi kan nå til, at vi forstår, hvad der foregik inde i, og vi kan lægge vores anklager ned. Og der, som regel, meget ofte, skabes der jo det et miljø, hvor man kan møde hinanden. Så det handler om, at vi har alle sammen et fuldstændig fundamentalt behov for at blive set, blive hørt og blive forstået. Så hvis du sidder og oplever, at du ikke er blevet set, hørt eller forstået i konflikten, så vil jeg anbefale, at du tager den snak med nogle af dem, der ikke har set, der ikke hørt, der ikke forstået det. Og så er det godt at have en mailer med, som kan styre den samtale, så vi ikke tromler hinanden. Ja, skal jeg sige mere? Ja. Ja, men det er super godt. Og jeg vil bare anbefale jer at tage imod det her tilbud. Og hvis du er i tvivl om, du skal gøre det, så tror jeg, du skal gøre det. Så hvis du sidder og siger, jeg er lidt i tvivl om, jeg skal gøre det her i forhold til en bestemt person, tag den her snak, så tror jeg, det er godt at gøre det, fordi ellers så kan det være, det kommer igen, og man kommer til at tænke over det her, eller konflikten møder dig igen som en boomerang senere. Så få noget gjort ved det. Og det kan godt være at sige, at det bliver ikke sjovt, nej, men det kan godt blive godt. Så det er ikke alting, der er sjovt, som ender, men det kan godt være det bagefter, eller det bliver bagefter rigtig godt, når man kommer over på den anden side. Det er lidt som et ægteskab, hvor man har været lidt sure på hinanden, og så bliver man glad for hinanden, så bliver man endnu gladere, fordi man lærer en masse af det. Vi må igennem det, hvis du har behov for det. Så gør det. Så er der nogen, der har snakket om, skal vi ikke også kigge fremad? Vi skal videre. Jeg vil sige, at fremtiden er begyndt. Den begynder i dag, og det gør den hver dag. Sådan er det med alt. Men vi har faktisk beskrevet en del om, hvilken kirke vi er. Vi har besluttet, at jeg tager det her direkte fra vores hjemmeside, og det er der ikke lavet om på. Vi har en overordnet vision, at valgmenighedens formål er at vinde, opbygge og sende. Vi vil bevare, udruste og synliggøre en levende menighed, således at den forkynder evangeliet om Jesus Kristus som menneskets eneste frelser og herre i hele sin fylde, som kalder mennesker til personlig tro og til at indgå som lemmer på Kristi legeme, hvor igennem Gud bliver ophøjet og æret. Er det ikke fantastisk? Vi har en delvision fra 2012 og 13, der er kærlighedens liv. Størst af dem er kærligheden fra Korintherbrevet, som vi arbejder med, og som jeg lige hørte, at hele gudstjenesteplanen i efteråret er bygget op om som tema. Og et sundhedsbarometer. Vi ønsker, at vores menighed kendetegnes ved en sund balance mellem op, ind, ud, trekanten. Op relationen til Gud, mødet med ham, ind relationen med hinanden og kirken, og ud relationen med omverdenen. Så vi har en base. Vi har noget at arbejde ud fra, men vi har også en tid uden en præst. Og det kan vi sige, at vi har en nødpræst, og det er vi rigtig glade for. Men vi har en tid uden en ansat præst. Og lad være med at se det som en begrænsning, men lad os se det som en mulighed til at få vendt nogle sten inden for de her rammer, inden for de visioner, som vi har. Det er dig, der bestemmer, om du vil se det som en begrænsning eller en mulighed. Men jeg opfordrer til at se det som en mulighed. For hvad har vi brug for inden for visionen? Vi har vi må jo se på, at vi havde en fuldtidspræst. Skal vi have det igen?
Eller skal vi have en børnemedarbejder? Eller hvad skal vi have? Vi kan godt begynde at vende nogle sten, og I kan godt begynde at tænke nogle tanker. Det sker der ikke noget ved. Men det er den vej, vi skal i efteråret. Vi skal have vendt nogle sten. Vi skal have benyttet muligheden for at se, hvad giver det her muligheder for. Skal der være en daglig leder og en præst? Eller hvad skal der være? I efteråret, der vil, ja, det har jeg nævnt. Så det vil vi komme til at arbejde med i efteråret. Og hvilken plan vil vi så gøre det efter? Jeg ved ikke, om I kan se det heroppe. Kan I det? Ellers sidder I for langt tilbage. Men vi vil i næste uge tage fat på mere detaljeret og forberede visionsarbejdet i ledergruppen. Og så holder vi ferie. Og i august måned, der vil vi fortsætte med, vi har lidt i gang i dag, med en arbejdsformidling i ledergruppen. Men det er de ting, som vi arbejder med i ledergruppen, jeg viser her. Og den 16. august fra kl. 19 til 22, I får nærmere oplysning, der tager vi hul på det her med visionsarbejde. Så der skal vi vende nogle af de her ting, som vi har snakket om i dag. Jeg kommer lige tilbage til, hvilke ting. Jeg kan godt lige nævne hernede. Vi skal kigge på strukturer i kirken. Er det den rigtige struktur, vi har? Det kan godt være, det er det. Og så er det det. Hvem skal ansættes til hvad og hvor meget? Det er der mange spørgsmål i. 3 styk. Og hvordan bliver vi en attraktiv for ansøgerne? Jeg tror, vi har så meget med, at vi bare skal finde ud af, hvilken præst vi skal have, og så kan vi trykke på en maskine, og så kommer han ud i den anden ende. Det er ikke sådan. Vi skal faktisk også gøre os attraktive for en præst. Det kan være, at vi har fået nogle skrammer i lakken, som vi skal have kigget på. Vi skal også have, der er blevet rejst spørgsmål, som vi har lovet på årsmødet at tage stilling til. Det er et spørgsmål om valgmenighed eller frimenighed. Og så skal vi have lavet et visionsbudget. Vi tænker på, at det kan godt være, at vi har nogle visioner, der koster penge, og der koster mere end det, vi får i gaver i dag. Og så kan det måske være sjovt nok at kigge på, skal vi løfte os? Hvis vi gør det her, hvis vi giver det her, så kan vi gøre det her. Også noget, der bliver efterlyst på årsmødet. Vi fortsætter med det her arbejde i september, men vi har faktisk regnet ud, at hvis det er sådan, at vi skal, og vi kigger i ledergruppen på præsteprofil i september, og så er der jo vores dejlige menighedslejr, som er, jeg ved, at der arbejder stenhårdt på. Ja. Men vi har regnet ud af, at hvis vi skal have en ny præst på banen 1. januar, så skal vi være klar til at kan lave et stillingsopslag 1. oktober cirka. Vi sætter beregnet lidt på, hvad skal der til, inden vi er derhenne. Det vil sige, at så skal vi altså have styr på det her visionsarbejde inden 1. oktober. Og derfor er planen lagt, som den er. Så skal vi selvfølgelig have lavet stillingsopslag. Vi skal have afklaring af budget for 13. Det er ordinær budget. Vi skal ansætte en præst, og vi skal have aktuel aften, og så håber vi at være klar med en ny præst omkring 1. januar. Det er målet. I 2013 har vi valgt at vente med at kigge på vedtægterne til det tidspunkt, dog med det forbehold, at hvis det bliver en frimenighed, vi ender ud i, så er vi selvfølgelig nødt til at kigge temmelig meget på vedtægterne inden da. Og så er der kirkekursus. Det bliver så først i 2013 på grund af alle de her aktiviteter. Og så har vi jo lige om hjørnet noget. Jeg håber, at der er rigtig mange, der sidder og glæder sig til. Vi har sommeroase. Og vi har en aften med kyllinger, vi har en aften med grill, og der er rigtig nogen, der har været i gang med at planlægge det her. Og vi har også en menighedsaften. Vi har jo valgt i år, at vi skal have et telt. Jeg sagde, at hvis vi skal have et telt på noget tidspunkt i Kovas historie, så må det være i år. Vi skal have plads til, at vi kan snakke med hinanden og være sammen i lidt større rammer. Og igen i år, ligesom der har været for tidligere år, tror jeg også nogle gange, en menighedsaften, hvor vi kan fortælle om vores oplevelser med Gud i den her uge. Så det bliver selvfølgelig sidst på ugen. Det bliver torsdag aften kl. 22, hvor der også er nogen, der er på besøg. Og dem, der ikke er her, så har I mulighed for at komme op. Eller dem, der ikke er tilmeldt, de kan komme og besøge os den aften. Og høre og lytte og være med den aften. Og komme med jeres vidnesbyrd. Så det sidste, så vil jeg bare høre, om der er et afklarende spørgsmål, eller et input, eller måske en opmuntring til ledergruppen, til at man skrive. Nogen, der har noget? Ja, godt spørgsmål. Det var rigtig godt. Mediator, hvor henvender man sig, hvis man skal have en mediator? Eller mediator, hørte jeg det hed. Det er Jørgen Pedersen. Rejs dig op. Yes, unge mand derovre. Jørgen, han vil koordinere det,
Og det vil sige, at hvis at Lone siger, at jeg har brug for en snak med mig, så går Lone til Jørgen og siger, at jeg har brug for en snak med Brian, og jeg vil gerne have en mediator med. Og så vil Jørgen planlægge det praktiske i det. Og vi selvfølgelig prøver at lægge det sammen på nogle datoer, sådan at Anders ikke kommer til, hvis det er Anders, der skal gøre det, kommer til at køre alt for mange gange heroppe. Men det er sådan, vi gør. Det var godt, du spurgte om det. Andre spørgsmål? Ja? Hvem er de 2 mailer fra kirken? Kan du ikke lige komme med navnene, Anja? En gang til. Rikke. Ja, Charlotte Christensen og Rikke Clausen. Så vi tager en snak med jer enkelt om, hvem er det så, der er den rigtige for jer. Så det vil Jørgen koordinere. Andre ting? Ja, godt. Der fik du, Jørgen. Der var en, der ville være med på planen her. Nå! Jeg synes, det er dejligt at se, at I har tænkt nogle tanker over, og det er dejligt at få at vide, hvad er det, vi skal nu ind i vores hoveder gå og tumle med, og hvad kan vi bidrage med, og man kan få lov til at bidrage med. Lone siger, at det er godt, at vi har planer, og vi har noget at bidrage med her, også for ledergruppen, når man selv kan få lov at bidrage. Sig videre. Var der mere? Nej, det var det, Nej. Men det er godt nok lige at få en mikrofon på, og årsagen er, at alle ikke er her, og det bliver optaget, sådan at dem, der ikke er her, de kan høre det. Så er der flere spørgsmål og kommentarer, så får I lige mikrofonen. Så bliver det mangfoldigt gjort, det I siger. Så får vi lukket den debat. Ja. Jeg tror, vi afslutter her. Der er ikke flere, vel? Nej. Så får Martin ordet igen. Så jeg bare kort lige... Det var egentlig bare for at få, kan man sige, sådan officielt sådan rundet den her seance af, som jo selvfølgelig er blevet lidt længere, end den plejer at blive. Herefter så er der lidt kaffe på traditionel vis. Men inden det, så har vi lige lidt meddelelse, som vi lige skal have vist. Og der er et eller andet her med noget computer, som vi lige skal have byttet rundt på. Nå, jamen, jeg siger det bare så. Som det blev sagt, så er der sommer af, så det opfordrer vi selvfølgelig så mange som muligt til at melde jer til på. Og vi holder øje med de her arrangementer, som også bliver internt i Kovelejren omkring det her telt. Så skal vi også gøre opmærksom på, at der jo er menighedslejre. Og der er et rigtig, rigtig spændende program med 3 spor, har jeg bemærket. Et for børnene, og et for teenscellen og ungdomscellen, og et for de voksne. Og jeg synes, det er spændende og varieret. Jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til det. Og programmet, det ligger vel ude bagved. Og det er den 21. til 23. september, at der er det. Så er der sommergrill den 6. juli. Og jeg havde stolet på, at det stod heroppe. Men det står måske Grøndalsvej 12 hos Rikke Clausen. Ja. Og så skal jeg også lige minde om, at der er lavet et hyrdebrev. Det er sådan, så der er en flok organisationer i Danmark, der minder om, eller der deler et ståsted, som vi også cirka har, der har gået sammen og lavet et hyrdebrev omkring det her med samkønsægteskaber. Og der ligger 100 eksemplarer her, lad mig fortælle, også ude ved infobordet. Så tag sådan en med, eller tag 2 med til at stikke nogen, I kender. Eller for ligesom at bruge dem og gøre opmærksom på det synspunkt her. Ja, det var de meddelelser, som jeg lige har. Så ellers så vil jeg sige tusind tak for i dag, og nyd en kop kaffe, og lad os komme videre sammen.